to you. Og velkommen til min første vlog. Det bliver så i dag, og så i løbet af resten af påskeferien. Ja, som jeg lige kommet hjem, og er i gang med nogle små ting. Jeg skal tage og pakke min kuffert, som min kuffert den er lige der. Det var lige sådan en lille kuffert, jeg skal have med den der. Så skal jeg pakke min kuffert, og så om lang tid, så skal vi til at skal køre. Og ja, og så skal jeg bare sådan, så når jeg er færdig med at pakke min kuffert, så skal jeg være sammen med min ven. Det kan være, jeg kommer til at, det kan være, han kommer med i den her video også på min første vlog, inden jeg skal afsted, for det ham skal jeg også lige sige farvel til. Jeg skal sige farvel til ham, og så skal jeg, ja, så skal jeg bare hygge mig resten af dagen, indtil vi sådan skal afsted, og så venter jeg, skal vi vente på min søster, til hun kommer. Ej, undskyld lige, jeg skal lige ikke for kamera. Fuck det. Så skal jeg også, så bare fucking ting, så skal jeg sortere noget af mit tøj, fordi der er fucking rodet i min skuffe. Blod lige, det ved ikke. Rodet. Og ja. Og så får jeg mere se, når der er, mine venner kommer. Og så når det er, jeg begynder at blive sådan mere færdig med at sådan rode op i mine ting og sådan noget. Så ja, det var lige det, jeg ville sige. Okay, nu tager jeg hjem til min ven her, altså min veninde. Og nu kan jeg se, at min far kommer åbenbart hjem lige nu, men det vil jeg faktisk skide på, for jeg skal hjem til min veninde først. Så ja. Og det gør vi så. Ja. Jeg tænker ham nu. Åh ja, det var det, jeg ville sige. Undskyld, at jeg holdt den her ned. Men ja, vi tager det til ham lige nu, så se i. Okay, så nu er jeg lige kommet hjem til min ven. Han er der. Hej. Lasse. Men kan vi ikke zoome ind? Nej, okay, det kan vi ikke. Det er også lige meget. Det behøver vi heller ikke gøre. Look down. Sådan der. Lasse, hvor har du sat din jakke på? Burde du ikke tage din jakke af? Lasse, når du kommer ud igen, så bliver det koldt. Nå, men ja, jeg er i hvert fald sammen med min ven nu. Han har en masse ting. Han har fidget spinners. Han har... Eller... Autist spinners. Lad os overtage din computer med herop. Skal jeg hente den eller hvad? Hvad? Skal jeg lige underholde? Ja, her. Så underhold ikke lavet noget, fuck. Yes! Der er mange fidget spinners. Måske lidt for mange. Så... Og ja, det er mig fra Lasse.dk, så gå ind og abonner på Lasse.dk's YouTube-kanal. Der kommer link i description, så det er rigtig nice. Nu håber jeg ikke, at jeg har lavet et eller andet fucked, ellers så klipper jeg det bare ud. Hvis du har lavet et eller andet totalt retarderet, Lasse, så klipper jeg det bare ud. Nå, lige meget. Gå ind og abonner på Lasse.dk. Du skal lige abonnere på min kanal først, så... Gå ind og abonner på Lasse.dk. Du skal lige abonnere min kanal først. Lasse.dk. Det kommer ikke, Lasse. Fint nok, den skal nok... Du skal lige abonnere min. Du skal lige abonnere min kanal først. Snakker du om tale? Kan du tale? Kan du tale? Nej, okay. Det kan, ja. Du, kan så. Det kan du ikke, fordi du læser nå, Sam Sprogstern har anmodet om at følge dig. Ja, det er ikke så godt, at jeg kan lov til det. Nå, whatever.
Jeg sidder sammen med min ven her, Lasse. Det er Lasse. Man kan ikke zoome ind på Lasse, fordi det er... Prøv lige, jeg skal lige se, om jeg bliver lys. Og at, ej, ja, jeg gør. Lol. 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 Så kan man bedre se mig. Lasse. Lasse. Hvad laver du? Jeg laver alt. Jeg elsker det, du er til. Yes. Nu er jeg så kommet hjem igen, og jeg vil bare lige sige tak, fordi I så med på den her video. Jeg som gjorde i hvert fald, så jeg vil bare sige tak til jer. Jeg ved godt, der ikke skete ret meget lige i dag, men det var også fordi, ja. Fordi at, det var også fordi, at jeg, du ved, havde bare ikke ret meget i planerne. Jeg havde bare ikke ret meget for i dag. Jeg ved ikke, at det var fucking kedeligt. Undskyld. Jeg skal nok prøve at gøre det spændende mere spændende. Jeg prøver at gøre det mere spændende. Ja. Det var nok bare det. Og så vil jeg bare sige tak, for at I så med igen. Subscribe, like videoen. Og please like den, fordi så betyder det bare, at jeg faktisk går videre af det her. Fordi så vil jeg gerne. Fordi det er du har brug for at se, om det var der, hvor man gad at se med. Ja, og det var bare det, så tak fordi I så med, hej.